Min fedeste merch-kollektion til dato er ude. Nu skynd dig at få den, før den er væk og blive en del af Danmarks største YouTube-familie. Ay! Nej. Den her video, den har jeg virkelig ikke set frem til at lave, på samme tid med, at jeg virkelig har set frem til at lave den her video. Jeg har samlet en masse venner, som nu skal reagere på en masse ting, som jeg aldrig nogensinde har indrømmet over for nogen. Så jeg håber, de holder på en hemmelighed. Jeg lægger også den her video på nettet. Okay, det er ikke rigtig gennemtænkt. Kan den her video ramme 15.000 likes? Det kunne være sindssygt. Den første ting, jeg aldrig nogensinde indrømmer over for nogen, det er en gang i 0. klasse, da jeg lige var begyndt, der var der en pige, som simpelthen mobbede mig og fik mig til at græde over, at jeg havde fået hjerterugbrød med fra min mor. Altså hjerteformede rugbrød, som hun har lavet bare fordi hun elsker mig. Og det er jo noget, som rører mig i dag, for jeg synes, det er virkelig dejligt, at jeg har en mor, som holder af mig. Men jeg synes eddermame, at det var nederen dengang, jeg begyndte faktisk at græde. Skede jeg ikke også i bukserne dengang egentlig? Måske var det faktisk det, der var pinligt. Hjerterugbrød. Hvad fanden er hjerterugbrød? Skam dem, det der. Hvor sjovt! Skal du i buksen? Hjerterugbrød, ja, det er måske heller ikke lige det der gør en mest populær, vil jeg sige. Jeg blev også mobbet af piger, da jeg gik i små klasser. De tog mit løbehjul, og så begyndte jeg at græde. I'm with you on that one. Jeg har lige skidt i bukserne selv, men der har engang været en, der har puttet en lort i min sko. Da jeg var lille, der troede, at jeg faldt hurtigere i søvn, hvis jeg tog en blæser og fik luften fra blæseren til at puste direkte ind i øjnene på mig. Altså ens øjne, de bliver sådan trætte og vander og sådan nogle ting. Det forbindede jeg simpelthen sammen med at blive træt og falde i søvn hurtigere. Så tit, der vækkede mine venner om natten for at spørge, kan I ikke lige låne jeres blæser? Og så lå jeg sådan her ind i blæseren og ventede på at falde i søvn. Ikke den smarteste taktik i hele verden, når man sådan ser det i bagspejlet. Det er sjovt, hvorfor gør du sådan noget? Jeg har faktisk en blæser lige her. Altså, jeg er da også sikker på, at jeg har sagt et eller andet dumt dengang. Det er godt nok dumt, Alexander. Fandt du overhovedet nogensinde ud af, om det hjalp? I'm confused. Nu bliver jeg næsten nødt til at prøve det også. Jeg ved jo ikke noget. Dit øjne skal da have sådan en rosiner. Hvis du skal falde i søvn, skal du sgu da ikke have øjnene åbne. Det er jo bare f***et op. Så hvis man bliver det er fandme mærkeligt. En gang i første klasse, der var til et event sammen med min nye klasse inde i byen. Og herinde i byen, der skulle jeg simpelthen tisse helt vildt meget. Jeg havde ikke lige lært at styre min lille dykkerdok, så jeg tissede simpelthen i bukserne. Så sad jeg på sådan en hoppeboards rutsjebane sammen med nogle piger, og de kigger på min bukser og siger, har du tisset i bukserne? Der sad de her to piger og så min ven ved siden af. Hvor jeg så siger, nej, jeg har bare spildt slush ice. Det min ven så gør, det er, at han tager sin finger og kører fingeren hen over mine bukser. Hvor det jo er tis, tager det i munden, smager på det og siger, ja, det er bare slush ice. Nej. Ja, det er bare slush ice. Jeg er virkelig glad for, at jeg kendte dig, da du var lille. Det er virkelig en brother. Brother, man! Jeg har også engang tisset i bukserne. Der kan jeg huske, når folk kom forbi, så sagde jeg bare hurtigt, vil du se, hvordan en pingvin den går? En gang, der havde jeg besøg hjemme ved mig af en ven. Han havde siddet på toilettet noget tid, og jeg ved ikke, om der var noget med hans underbukser eller sådan noget, men der var så meget fnuller på det toiletbræt, efter han havde været på toilet hjemme ved os. Og stank bare røvsved og lort ude på det toilet. Og jeg brækkede mig faktisk, da jeg skulle tørre de her hår væk fra toiletbrættet. Det er jo bare pissemærkeligt. Det er sgu da f***ing ulækkert. Ja, det havde jeg altså også gjort. Jeg kan ikke have sådan noget, der er numse endnu. Det kan jeg simpelthen ikke. Hvad fanden var det for nogle venner, du havde, da du var lille? Var det Simon? Det er f***t. Hvad er det for en fnutter, han har efterladt på toilettet? Det er rimelig nasty. Jeg havde også engang en ven, der var stiv, og så skede han ud over det hele på toilettet. Ikke helt det samme, men jeg... I feel you. Det er fandme ulækkert at fjerne andre folks efterladenskaber. Jeg havde engang en ven, der havde toiletbier i hånden, ikke? Så lagde han en lort, så sagde han, se, jeg har en hotdog. Den næste her, den er sådan lidt, har ikke indrømmet for nogen som helst før. Har en lille tvangstanke ind i mig selv, at hvis jeg kommer til at trash talk nogen, som jeg ikke kender overhovedet, hvor det sådan ikke er berettiget overhovedet, så skal jeg sådan lige undskyld til mig selv. Så får jeg det bedre med mig selv, og føler, at det er okay at trash talk den person. Jeg har for god karma, du ved. Hvorfor sidder jeg indrømme mig sådan her over for hele nettet? Det er jo sindssygt, man. Gør du det? Altid? Er det sådan noget, du siger højt? Trash talk. Hvad fanden er trash talk? Er det når man sådan, det betyder skraldespand? Er jeg bare dum lige nu? Er det sådan, hvor man bare snakker folk ned, eller ja, det må det være. Det er en god stil. Alt hvad man tænker, alt hvad man siger, det kommer nemlig tilbage til en. Så jeg gør det faktisk også selv. Hvis man kommer til at gøre noget, så skal man lige, så siger man lige undskyld. Eller hvis man kommer til at sige, min gamle klasselærer Elisabeth, hun må bare, nej, det skal jeg ikke sige. Undskyld. I can relate some. Den næste ting er, det er noget, som jeg tror alle mine venner og veninder, de har lagt mærke til. Jeg synes faktisk, det er lidt pinligt, eller det synes jeg engang. Men nu er jeg sådan vendet mig til det, og alle omkring mig, de skal egentlig bare vende sig til det. Når jeg bliver begejstret for noget, så kan jeg finde på at ryste med hænderne, eller sige sådan en duelyd, sådan. Eller kan jeg bare finde på at ryste sådan i kroppen, så det ligner, at jeg fryser. Og alle mine venner spørger mig hver gang, om jeg fryser. Og jeg synes bare, det er langt nemmere at sige ja, end at sige, ej, jeg er bare begejstret og glad. Jeg synes, det er ret fedt, man udviser glæde på den måde. Lidt underligt, jeg altid har gjort det, men det har jeg. Som mates, hvis jeg engang ser mig sådan ryst, eller I tror, jeg fryser, jeg er bare glad. Og det skal I tage som kompliment. Og det er rigtigt, du gør bare sådan her. Ser du en duelyd, når du bliver glad? Det er altså det mærkeligste, jeg har hørt den her uge i hvert fald. Så du siger, at du aldrig nogensinde været begejstret eller glad med mig? Skulle da ikke hørt dig sige som en due, hvad fanden? Eller virker det kun i Jylland, det der? Så husk, hun siger som en due, når han bliver begejstret. Jeg kender det. Har du overhovedet lavet den lyd der? Hvis vi har været sammen, er det sikkert. Jeg har ikke lagt mærke til det. Men du tripper f*** meget, når vi spiller Fortnite. Det er bare energi. Ja, yeah! Og så
flyver du bare ned, mand. Når jeg sådan skal til at sove, så kører jeg sådan mine fødder rundt. Og det kan både være for at knække dem, men de kan også finde på at bare køre op og ned af madrassen, fordi det synes jeg, det er rart. Og det er selvom jeg sover, så kører mine fødder bare sådan der. Det er mærkeligt, men det sker. Kæft, du gør det hver aften, det går godt. Det gør jeg. Jeg gør altså alt muligt underligt, når jeg prøver at sove. Så lægger jeg og sparker lidt til puden og tænker, jamen det skal nok få mig til at sove, men det gør det sgu ikke. Nej, det gør jeg faktisk også. Jeg gør nogle underlige ting med fødderne for at falde i søvn. Jeg har jo heller aldrig nogensinde sovet ved siden af hinanden, heller ikke når du er her, så ja, vi går kun i bad sammen. Måske skulle vi også... Nej, det er bare sygt. Vi stopper ved badet, ikke? Det er vildt. Hver eneste gang, at jeg skal til at sove, så har jeg sådan noget, så kører jeg sådan, så hører jeg sådan med mine fødder også. Jeg troede, jeg var den eneste i verden. Det er fandme mærkeligt. Der er noget monkey feet over det der, tror jeg. Jeg gør det samme! Det er bare så dejligt. Jeg hører næsten alt type musik. Men når jeg virkelig, virkelig er glad over noget, som sådan skal fejres, så er det virkelig sådan noget hardcore techno, som jeg sætter på, bare fordi jeg synes, det er mega optur og giver høj energi. Jeg ved godt, når jeg kommer fra Anders, der er lidt tabu omkring det. Og det er pinligt, men det er okay. Det kunne jeg godt forestille mig. Der må jo være et eller andet fra det der, du er sådan lidt high. Det må jo komme fra et eller andet sted, ikke? Så. Det ved jeg godt. Det har jeg set før. Jeg vidste godt, at du godt kan lide at høre nogle af mine bedste sange på min playlist er faktisk fra dig. Den næste er det nok måske den pinligste, jeg kommer til at indrømme i dag. Og det her, det synes jeg, det er super nederen. Men here we go. Yes, vi kører nu. Nu siger jeg det. Til hele internettet. Første gang, jeg barberede mig numsen. Første gang, jeg barberede mig numsen. Oh my god. Første gang, jeg barberede mig i røven. Jeg kan ikke snakke om det her. Jeg gør det på nettet, altså det er jo sindssygt det her. Der har jeg gang i. Det er et helt normalt emne det her, Alexander. Første gang og sidste gang, jeg prøvede på at barbere mig i røven. Der klødte det konstant i røven i 3 uger, mens hårene de voksede ud igen. Så det lignede, jeg gik og klødte mig i røven hele tiden, fordi jeg havde glemt at tørre mig. Det var i virkeligheden, fordi jeg har barberet mig selv i røven. Det gør jeg aldrig igen. Ej, hvor er det pinligt, mand. Hvorfor skal du vide sådan her? Føler det er noget, jeg har gået med hele livet, som bare skulle indrømme. Nej, det vil jeg virkelig ikke vide. Har bare med. Jo, oh, det har vi jo alle sammen været. Ah, hvorfor siger du det her? Det er for underligt. Skal du ikke skamme dig over det? Sådan har alle vist haft det, der har barberet sin røv for første gang. Man finder ud af, at man kan gøre nogle andre alternativer. Hvad er det for nogle ting, vi snakker om altså? Men prøv nu at høre. Hvis det klør intime steder, efter du har barberet dig, så er det bare fordi, du ikke er vant til det. Du skal bare blive ved med det, så hold det op med at klø. Det har I ikke for mig. Igen, jeg kan kun sige, at jeg har også prøvet det, og jeg har også kun gjort det en gang. Fordi det stikker. Det gør nas. Det gør voldnas. Det her, det er jo som at høre en fortælling af ting, altså, jeg gjorde det også engang, og så klødte også bare helt vildt. Hvis jeg ser en pæn pige, og jeg tænker, wow, hun ser godt ud, og hun så tager en cigaret frem og ryger, så mister jeg alt for hende. Og det er det samme, hvis hun kører knaller. Jeg ved ikke hvorfor. Der er de to ting. Det er det samme, som hvis hun lige får en tissemand, bare lige i ansigtet. Jeg så fandme det, okay, mellem benene, selvfølgelig. Ej, okay, nu lyder forkert uanset hvad jeg siger. Men det samme som hun får en tissemand. Jeg synes fandme det er underligt. Lad være med at ryge, lad være med at køre knaller. Det er bare... No, God! Det er faktisk rigtigt, det er virkelig uschammelt. Hvad? Hvad er det, du siger? Jeg er fuldstændig på din side, mate. Altså, jeg skal bare ikke date en pige nogensinde, der ryger. Det kan jeg simpelthen ikke. Det er ligesom at slikke et askebær. Det gør man bare ikke, vel? Jeg er med dig. Stop med at ryge, alle sammen! Okay, jeg vil sige ikke nogen rygning og ikke drikke Pepsi. Det er fandme heller ikke noget mere uschammelt end en pige på en scooter. Det er det bare. Det er bare nature's law. Nu kommer den pinligste. Nej, det gør det ikke. Den har ligesom været der, synes jeg. Specielt den stilling, man skulle have, da man skulle bære sig i røven. Det glemmer jeg aldrig. Jeg har aldrig nogensinde fattet pointen i at kigge op, når man vasker hår. Jeg kigger altid ned og får alt vand i hovedet. Ja, du det. Det giver sgu da god mening at gøre sådan her. Du gør sådan her, så får du jo sæbe i røret. Det er dumt. Me too. Ja, hvad gør jeg egentlig? Ah, der må jeg sige, at jeg er sådan en mellemting. Jeg kigger mere lige frem, når jeg vasker hår. Ikke ned eller op. Vent. Kigger jeg op, eller kigger jeg ned, når jeg vasker hår? Hvem fanden kigger op, når man vasker hår? Jeg ved godt, de gør det i film og i sådan... Nej, det tror de, så gør de sådan bag. Det er fandme mærkeligt. Det gør det samme. Og så den allersidste her, som er et budskab ud til alle drengene, og faktisk også pigerne. De kan bare ikke have det på den måde her. Jeg blev ældre, der fandt jeg ud af, at min dick, den ikke fungerede helt som den skulle. Jeg havde det, som hed forhudsforsnævring, og det betyder, at forhuden ikke kan trække sig tilbage. Okay, jeg synes faktisk, den anden var pinlig anrømme, men den her, den er ikke pinlig anrømme, den her. Det er sgu okay. Det er der sindssygt mange, der har. Og ja, det kan jeg så godt sige. Drengen, hvis I en dag oplever, at det går pisse ondt at trække, altså I ved, træk forhuden ned, så får det fikset, mand. Det er der ingenting pinligt over. Jeg synes, det var pinligt. Sagde jeg, at jeg blev opereret i maven og sådan nogle ting, mand. Så nu indrømmer det foran hele Danmark. Det er jo lige meget. Det sker. Hvis der er noget galt, får det fikset. Og det er jo det, der var budskabet til pigerne også. Hvis der er noget galt, får det fikset. Både drenge og piger. Det er sgu okay. Det jeg sidder her og sige til alle sammen. Jeg har sgu prøvet det. Har forud for snævning. Og hvad så? Det er fikset nu, og det fungerer. Tro mig. Prøv at høre, jeg havde præcis samme problem. Det skal du ikke skamme dig over. For helvede, mate. Hvad er det for nogle ting, vi åbner op om? Jamen, jeg er glad for at vide sådan nogle pragtfulde ting om dig. Jeg kan mærke, at vores venskab bliver bedre nu.
Nu kan jeg ikke sove. Nej. Forhudsforsnævring, var det det, du sagde? Hvad fanden er det? Må jeg lige google. Ja, snæver forhud. Okay, det skulle jeg ikke have googlet. Så grineren, mand. Det har vi jo hørt om helt tilbage til god gamle Frank Vam. Det er et almen ting, og mange får det fikset. Jeg har også selv haft noget med mine klodser, og det skal man bare have fikset. Så pro tip, du skal gå til lægen, hvis din dæk, den ser f***et op ud. Jamen, det var da vigtig vide, ligegyldig info. Og nej, jeg er ikke omskåret. Den, det er ikke væk. Det er der stadig. Den har bare lige fået en lille hak, så det... Tak for at se med en video. Husk at like, subscribe og tryk på klokken. Det er vigtigt. Se en video mere. Vi ses. Hej. Det er det mest akavede video, jeg har lavet nogensinde her. Men det er okay. Det er det. Jeg håber, I vil se mere af sådan noget her en gang i fremtiden. Hey. Min fedeste merch-kollektion til dato er ude. Nu skynd dig at få den, for den er væk og blive en del af Danmarks største YouTube-familie. Hey.